tolererer det simpelthen ikke. Altså, Nisse har ikke noget med julen at gøre. Jeg tolererer det ikke. Her luksus. Der mangler bare grød. Kan det ikke høre? Ej, altså de der dumme nisser. De findes jo ikke engang. Det har ikke med julen at gøre. Er du? Ja, nu skal jeg drille dig. Godmorgen, ingenting. Endnu en kedelig dag. Hvad? Salt i kaffen? Fanden er den nar, der har gjort det? Jeg tror, jeg rejser til et liv. Ja, det kommende nissegenfærd. Nu kommer jeg og fanger dig, fordi du ikke kan lide nisser. Jeg skal nok tro på dig. Jeg skal nok tro på dig, Spøs. Jeg lover. Jeg beder. Det var godt. Fordi jeg er en nisse, og jeg kan snart sådan noget grød. Grød? Skulle jeg give dig grød? Du må da være bims. Jeg skal nok få dig, om det så bliver det sidste, jeg gør.